En ting, jeg virkelig godt kan lide ved den, det er dens brug af farver. Så jeg er så glad for, at jeg læser en god bog på min fødselsdag. Og velkommen til min... Hej, Nokia. Det er min fødselsdag i dag. Jeg har taget fri fra arbejde og har en dag for mig selv. Jeg er fast besluttet på, at denne her fødselsdag skal være bedre end sidste år. For sidste år havde jeg bare den værste fødselsdag. Jeg var nødt til at aflyse alle mine planer, fordi at min datter blev syg. Sådan virkelig med feber og opkast og ondt i hovedet. Og den bog, jeg læste, som jeg havde glædet mig rigtig meget til, og havde sådan tænkt, det bliver den perfekte fødselsdagslæsning. Det kunne jeg bare ikke lide. Jeg skød en vlog over det, der er link til den nedenfor. Det var ikke nogen god fødselsdag. Så jeg virkelig besluttede på, at i år skal være anderledes. Og der er ikke nogen, der er syge. Mig og min datter har lige været syge. Jeg har stadigvæk lidt hoste. Det kan også være, min stemme den lyder lidt mærkeligt. Jeg synes, jeg har et okay program foran mig på min fødselsdag. Jeg skal nemlig til yogaundervisning for første gang siden... Jamen, jeg tror ikke, jeg har fået yogaundervisning, siden jeg var på barsel, hvor jeg gik til baby-yoga, og det var altså ikke rigtig yoga, synes jeg. Og før det var det så gravid-yoga, og så før det igen, der var det så sådan almindelig yogaundervisning, så det er jo sådan 8 år siden eller sådan noget. Jeg har dyrket masser af yoga herhjemme, men jeg har ikke fået undervisning i lang tid. Jeg føler sådan selv, jeg har rimelig godt styr på yoga. Jeg har sådan, tror omkring 50 forskellige yoga-programmer på min computer, som jeg sådan veksler imellem. Men jeg tænker, det er måske egentlig meget sundt lige at tjekke ind og altså at komme til en reel lektion, hvor der går en instruktør rundt og kigger og lige kan rette lidt på en, hvis der lige er noget, man med fordel kunne gøre på en anden måde. Og så er jeg også spændt på, at det, jeg har meldt mig til, det er hot yoga. Det vil sige, at jeg skal være i en sal, hvor der er noget med 38 grader. Men inden der vil jeg lige sidde og nyde en kop kaffe, så vil jeg gå ud og spise noget morgenmad frokostagtigt bagefter med min bog. Jeg er også i gang med at læse en bog. Jeg er i gang med at læse en virkelig god bog. Det har hele tiden været med min videoplan, at jeg er i min fødselsdagsvlog, der skal læse Piranesi. Men jeg kunne, timingen fungerede bare ikke rigtigt, fordi nu er vi nået til min fødselsdag, hvor det var i dag, jeg skulle gå i gang med den. Men jeg er altså 100 sider inde i en anden bog, og den har jeg ikke lyst til at lægge fremme, for den er virkelig, virkelig god. Den handler om en pige, hvis mor tager sit eget liv. Og samme dag, hun tager sit eget liv, der har pigen været hjemme hos sin bedste ven, som hun har været hemmeligt forelsket i, og han kysser hende, og hun fryser fuldstændig, og løber sin vej. Og så kommer hun hjem og finder ud af, at hendes mor har taget sit eget liv. Og det er sådan det, der sådan lidt sætter handlingen plottet i gang. Og long story short, hun tager sig med sin far, til Kina. Hendes mor er kinesisk opvokset i Taipei, hvor hendes familie bor, men hun har kottet alle bånd med familien. Der har været et eller andet i familien, der har gjort, at de ikke har talt sammen, og hun ikke har haft noget med dem at gøre. Så hende og faren tager sig til Taipei, hvor han dumper hende hos familien, hvor hun kan ikke tale sproget. Så følger vi så vores hovedperson i Taipei, der møder den her morens familie og prøver på at sådan finde ud af, hvad er det egentlig, der er sket. Samtidig så får vi så også nogle flashbacks, hvordan det har været for vores hovedperson at vokse op med en mor, der er psykisk syg. Den er let at læse. Der sker noget hele tiden, men på den gode måde. Det er sådan meget karakterdrevet, men også sådan, at jeg har bare lyst til at vide alt om de her karakterer. Jeg vil have historien, jeg vil have at vide, hvad der sker i nutiden, jeg vil have de her tilbageblik. Både på forholdet, det komplicerede forhold til den her ven-kærlighedsinteresse, som i øvrigt også har lidt en anden kæreste, og hvordan det har været at vokse op med moren. Jeg har bare lyst til at være i dens univers hele tiden. Den er simpelthen så god. Så jeg er så glad for, at jeg læser en god bog på min fødselsdag, og det synes jeg fortjener efter sidste års fiasko.
igen. Det gik godt til yoga. Jeg kunne faktisk rigtig godt lide det. Jeg synes, der var noget velvære og selvforkælelse over det. Så jeg kunne godt fortsætte mig at købe et klippekort dertil, og så gå ned en gang imellem. Og så var jeg lige hurtigt på café og læse videre i min bog, og den er stadig fantastisk. En ting, jeg virkelig godt kan lide ved den, det er dens brug af farver. Vores hovedperson bruger meget farver til at beskrive følelser eller stemninger. Og jeg synes, det er begyndt på en måde, hvor det ikke virker påtaget. Vores hovedperson, hun kan godt lide at male. Så det der med sådan at udtrykke sig i farver og bruge farver til at beskrive følelser med, det sådan fungerer egentlig ret godt. Så hvad skal jeg bruge resten af min fødselsdag på? Jeg skal bage kage. Det er altså en ting, jeg godt kan lide at gøre med min fødselsdag, det er at have et eller andet bageprojekt. Og i dag vil jeg prøve på at bage hjemmelavet fastelavnsboller. Det har jeg aldrig prøvet før. Men det ser rimelig nemt ud. Og så havde jeg egentlig planlagt, at jeg skulle skyde en video i dag. Altså en anden video, end det jeg er i gang med lige nu. Men jeg kan mærke, at jeg er sådan lidt afslappet efter den her yogasession. Jeg synes ikke rigtig, jeg har lyst til sådan at sidde og optage en intens video, hvor jeg sådan skal udtale mig om en masse bøger, som var det, jeg havde planlagt. Så jeg tror, jeg vil snige den ind på et eller andet sted i den her uge. Men lige i dag, der synes jeg, at jeg har lyst til at hygge mig lidt mere. Der er kommet nogle nye videoer fra nogle af mine yndlings-youtubere, og jeg tænkte måske, at når jeg skal have en pause, hvor at sådan dejen skal hæve eller sådan noget, og så vil jeg sidde for at skyde den video, som jeg havde tænkt mig, så vil jeg lave en kop te og sidde og se de videoer i stedet for. Og så skal jeg om 3 timer eller sådan noget, der skal jeg ned og have massage. Så det bliver virkelig sådan en feel good afslapningsdag, og så kommer mine forældre i aften. Jeg skal spise noget aftensmad. Jeg tror ikke, jeg vil optage så meget mere. Jeg kan mærke, at jeg er så afslappet, at jeg sådan, at min hjerne den sådan nærmest kører lidt i slow motion. Så jeg tror ikke, jeg vil tale så meget mere til kameraet i dag. Jeg har ikke haft så meget tid til at tjekke ind i løbet af ugen. Jeg har ikke haft så meget overskud. Jeg har virkelig bare hostet meget og haft det svært ved sådan at blive helt rask. Men nu de sidste par nætter har jeg fået rigtig god nattesøvn, så det hjælper en del på det. Og i dag er det jo som sagt fredag, og jeg har fri fra arbejde igen i dag. Yeah. Fordi jeg skal nemlig holde fødselsdag for mine veninder i morgen. Vi bliver 10 mennesker til middag. Så i dag, der har jeg taget fri og vil bruge dagen på at lave noget dessert, som skal være en key lime pie, som er en af mine yndlingskager. Og så tænker jeg også på at bage noget knækbrød. Og så skal jeg også til yoga igen i dag. Jeg blev så glad for det der yoga, jeg var til sidst i mandags på min fødselsdag, at jeg har tilmeldt mig noget igen. Og i dag, der har jeg så tilmeldt mig noget yin-yoga. Yin, det er sådan en yogaform, hvor man er i stillingen lidt længere tid. Man nørder op til 3 minutter, så man kommer lidt dybere ind i strækkene. Det er sådan dagens program. Og så håber jeg også på at kunne sidde og læse lidt, og så måske hente Edith lidt tidligt. Ja. Og så i morgen, der tager Edith og hendes far ud og besøger noget familie til overnatning, mens at jeg så har det meste af dagen for mig selv til at gøre klar til gæsterne. Jeg håber også lige at kunne få lidt, lidt tid til at sidde og læse. Jeg kunne godt tænke mig snart at have sådan en god portion tid, hvor jeg kunne sidde og læse rigtig meget. Så det håber jeg lidt på i morgen, sådan at jeg ikke har for mange opgaver til i morgen. Sådan så jeg kan slappe lidt af og sådan få læst rigtig meget, og så være frisk til om aftenen, når der kommer gæster. Men jeg må hellere se at komme i gang med alle de ting, jeg skal lave. Så er jeg tilbage fra yoga. Det var ikke lige min type yoga. Altså, det var meget rart, men jeg havde måske troet, at vi havde haft nogle lidt mere dybe stræk, hvor vi sådan
virkelig fik strukket nogle ting igennem, men det var det ikke her rigtigt. Det var som om, at det mere var sådan forskellige afslappende... Ej, hold op, jeg kæmper min hånd, mens jeg holder kameraet her, Rookie. Din bisse. At det mere var sådan nogle forskellige afslappende stillinger, vi lå i, med, hvor der sådan var mildestræk en gang imellem. Jeg føler ikke rigtigt, at jeg har fået mit yoga-kick. Men nu skal jeg i gang med Project Baning. Så jeg vil gå ud og lave bunden til min key lime pie og noget føl. Eller skal jeg sidde her og hygge lidt med dig? Og så er jeg gået i gang med en lydbog. Jeg er gået i gang med Kvinder uden mænd af... jeg sætter bogen op her. Oversat af Nasila Kiwi, noget af den stil. Jeg fortæller lidt mere i dybden om den på et andet tidspunkt. Nu skal jeg lige have min væskebalance på plads. Så er jeg næsten færdig med alle de bageprojekter, jeg har gang i. Keyline pie er lige taget ud af ovnen og står til afkøling. Og så er jeg i gang med de her knækbrød, som jeg synes er blevet lidt mærkelige. Det er lidt som om, de er blevet lidt for tykke. Og så har jeg lavet store griller i dem, inden jeg bagte dem sådan steder, hvor de skulle knække. Men det er bare som om, de knækker alle andre steder end lige præcis de griller, jeg har lavet. Så jeg ved ikke, om det bliver noget værre smulder i morgen. Jeg ved ikke, om jeg måske har... bagt dem for tykt, eller jeg ved ikke. Det var bare ikke lige blevet, som jeg havde forventet. Og så snart at jeg lige har gjort de her ting færdige, så skal jeg have en kop kaffe og sidde og slappe lidt af og læse lidt. Jeg har lige sådan en halvanden time, inden jeg skal over og hente Edith, så det kunne være rart lige at sidde og læse lidt. Og jeg glemte at give en update på bogen Kvinder uden mænd. Jeg er over halvvejs i den. Den er ret kort. Jeg tror, den er på lidt over 3 timer eller sådan noget lydbogen. Det er også en lille sag. Og jeg kan rigtig godt lide den. Jeg synes, den er rigtig, rigtig god. Meget gribende. Den foregår i Iran, hvor det så er nogle forskellige kvinder. Vi følger. Og hvordan deres historie bliver viklet ind i hinanden. Og vi har sådan den jomfruelige søster, som er blevet gammel jomfru. Vi har en kvinde i ægteskab. Vi har følger prostitueret. Og det er sådan... meget forskellige kvinder i Iran, og det er ret spændende læsning, og også en overraskende humoristisk. Jeg synes, der er en god humor i bogen. Så det er en lydbog, jeg nyder ret meget. Og nu skal jeg lave en kop kaffe. Så er det lørdag, og min familie er nu på vej til Odense, og jeg har lejligheden for mig selv. Klokken den er lidt i 9:30, og der er en del ting på programmet i dag. Det er jo i aften, jeg skal holde fødselsdag for mine veninder. Jeg mærker, at jeg er sådan en lille smule nervøs, har lidt sommerfugle i maven. Så jeg er meget spændt på, hvordan det bliver, og også nervøs over for alle mulige ting. Sådan, både for, hvis at alle sammen bliver syge og ikke kommer, og... hvad hvis folk så ikke kan sammen? Det der med, at man inviterer en masse venner, hvor nogen kender hinanden, og nogen ikke kender hinanden, og nogen ikke kender nogen. Og det er sådan lidt... Jeg har svært ved sådan at forudse, hvordan det bliver. Jeg vil starte med at rydde lidt op. Jeg ved ikke, om I kan se, at vores hjem er sådan rimelig smadret. Så... hej, her Rookie sidder der. Ja. Yeah. Så jeg tror, jeg vil tage en ordentlig effektiv oprydder nu. Og høre min lydbog færdig imens. Jeg har kun lidt over en time tilbage. Så har jeg fået... lavet limonade, eller lavet sådan koncentratet til limonade. Så har jeg fået lavet toppingen, hvad kalder man det? Marengstoppene
til min key lime pie og fået ordnet lidt vasketøj og ryddet en lille smule op. Og jeg blev færdig med min lydbog. Det var en god bog. Der var nogle en del magisk realisme i, som jeg ikke var den store fan af, desværre. Og jeg synes, at især den største halvdel af bogen, som er sådan meget mere sådan realismeagtig, den var virkelig, virkelig god med nogle fede detaljer, og der følte som sådan en 4-stjernet læseroplevelse. Den magiske realisme fungerede ikke helt på mig, for mig. Så jeg er sådan lidt i tvivl, om den skal have 3,5 eller 4. Men jeg skal lige lade den synke lidt ind. Jeg synes, det var en god læseroplevelse. Og så slutter den af med, at oversætteren Nasili Kini, hun fortæller om romanen, og det er altså hende selv som oversætter, der har fået igennem, at den skulle oversættes og kontakte forlag, indtil der er nogen, der ville tage en chance. Hvor hun sådan fortæller om, hvordan hun har opdaget bogen, og hvordan hun har prøvet på at få den igennem, og hvordan oversættelsesprocessen har været, og også går i dybden med noget af symbolikken og tematikken i bogen. Det gjorde sådan, at det blev en ekstra god læseoplevelse, synes jeg, lige at slutte af med det. Men nu tror jeg, jeg vil ud og købe lidt ind, sådan så det er i hvert fald overstået. Så har jeg været ude og købe ind til den store guldmedalje. Har været i torvehandlerne. Vi skal også lidt charcuterie-agtigt i aften. Det er sådan noget af det, jeg bedst kan lide at spise, så jeg har købt nogle forskellige slags pølse. Tre forskellige slags, der er skåret i skiver. Så har jeg købt noget lakserillette, som jeg rigtig godt kan lide. Og noget oliventabernade. Og så har jeg været hos den bager, der hedder Andersen og Mellart. Køb sådan en fantastisk brød her. Det er så godt. Har jeg købt to af. Det er nogle virkelig gode brød, men de er også virkelig dyre. Og så har jeg også købt en gave til Edith. Hun har nemlig det, som vi skal begynde at fejre noget for hende, som hedder Skabelsesdag. Og det er fordi, vi har lavet Edith på en klinik, og i morgen der er det præcis 8 år siden, at jeg havde den tid på en klinik, som førte til, at jeg blev gravid med Edith. Og forleden var vi nede i en butik, for at købe noget til et fastelavnskostyme. Hun manglede lige en bluse til herinde under en bestemt farve. Og så faldt hun pladask for denne her rædsomme sag. hun er meget besat af hunde for tiden. Der er nogen sådan i vores kvarter, der har sådan nogle små, hvide, fluffy hunde, som jeg ikke kan huske, hvad hedder, som hun er ret vild med og snakker meget om, at hun vil have sådan en, når hun bliver voksen og sådan noget. Og hun var bare helt besat af denne her plade om at få den. Altså, nej, det kan du altså ikke få. Den er alt for dyr. Men så her i dag gik jeg ned og købte den til, så hun kan få den i gave i morgen. Jeg mangler stadig rigtig mange ting, men jeg tænker på, at jeg måske skulle have en pause. Og en ting, jeg virkelig skal huske, det er, at jeg skal have min væskebalance i orden. Fordi jeg har det med nogle gange, når jeg sådan har gæster. Altså, glemmer jeg at drikke vand, og så drikker jeg bare vin, og jeg sådan, ja, der er så mange ting, man sådan skal sørge for at ordne. Og så er det ret tit, jeg glemmer at drikke vand. Så jeg tænker, jeg skal sørge for, i hvert fald inden at jeg får gæster, at så er min væskebalance i orden. Yes. Og så skal de her ting lige på plads. Så er jeg ved at være klar til at modtage gæster. De kommer om 36 minutter deromkring. Det hele det sådan er ved at være lined op. Jeg har fået dækket noget bord, og mange er bare lige at sætte sådan et hyggelys op. Og jeg skal huske at drikke vand. Så er vi nået til den anden side af min fødselsdagsfejring. Jeg tænker lige at slutte videoen af med at vise nogle af de gaver fra, jeg har fået. Jeg kan ikke huske, hvad jeg egentlig viste jer, hvad jeg fik på min fødselsdag. Der fik jeg denne her super fine halskæde af mine forældre, som jeg er ret glad for at have på, især hvis jeg sådan har noget mørke nuancer på. Så har jeg også fået et par gummistøvler af min kæreste, som jeg synes er super fine med de her små paraplyer. Jeg tænker så, at jeg skal ud og købe en ny regnjakke, fordi den regnjakke her er meget sådan spraglet i farven, og jeg tror, at det vil se mærkeligt ud med den her. Så jeg tænker måske at have en ensfarvet regnfrakke vil være ret fedt. Måske sådan i blå eller grøn eller noget i den stil. Yes, og så har jeg også fået nogle gaver af min veninde. Jeg har blandt andet fået sådan en ansigtssolcreme, som skulle være sådan god til at under sin egen dagcreme. Og det passer faktisk rigtig godt, fordi den
dagcreme, jeg plejer at bruge, er der solfaktor i, men jeg kan simpelthen ikke få den for tiden. Den har været udgået for lageret siden i sommer eller sådan noget. Så, så det er ret fint nu, hvor det foråret forhåbentlig snart kommer. Og så har jeg så også fået sådan lidt, nu er den sådan flået lidt op, den her pakke, men det er sådan et starterkit med japanske strikkepinde, som er lavet i træ, som er enormt rare at røre ved. Og så kan man så, det er minimum skal være på rundpinde, tre forskellige længder, som man så kan skrue på dem her. Og så er der så i fire forskellige størrelser. En ting, jeg rigtig godt kan lide ved dem, nogle gange synes jeg godt, at metal det kan være for glat, sådan, så garnet falder af. Og det er sådan om, at det gør de ikke rigtigt på dem her. Der er lige sådan lidt mere ruhed, uden at du sådan kan mærke ruheden, når du sidder og strikker. Og så kan jeg godt lide, at pinden, altså spidsen her, den er lidt mere skarp i det. Så den, jeg strikker meget sådan med fint garn, og det kan være lidt lettere at få fat i. Så indtil videre er jeg meget begejstret for dem. Jeg har fået nogle bøger. Jeg har fået Night Bitch af Rachel Yoda. En bog om en karrierekvinde, som så vælger at blive hjemmegående. Og så forvandler hun sig til en hund. Ja. Og så har jeg fået Flowers for Algernon af Daniel Keyes, som jeg har fået anbefalet virkelig meget. Især mine kollegaer, tror jeg. Som skulle handle om en ikke særlig intelligent mand, som så skal med et forsøg, hvor han så bliver gjort intelligent. Og så sådan noget med hans personlighed, der forsvinder, eller noget i den stil. Også meget begejstret for. Og så har jeg fået Dronningen af Dark Academia, The Secret History af Donna Tartt. Jeg har læst en anden Donna Tartt-roman, The Goldfinch, og den er jeg ikke så begejstret for. Men der er en anden, der siger mig, at The Secret History er noget for mig. Jeg er sådan lidt sent kommet med på bølgen med Dark Academia, men jeg glæder mig rigtig meget til at prøve på at læse den her, som skulle være en af de største bøger inden for Dark Academia. Og jeg tænker på måske at læse den, gemme den til efteråret måske, hvis jeg kan. Og så kunne det jo bare være helt oplagt at lave en læseblog om den. Jeg har ikke fået læst så meget i The Astonishing Color of After. Selvom jeg er stadig begejstret, jeg er faktisk ret utrolig, hvor lang tid jeg egentlig er om at læse den her roman. Selvom den er nem og gribende, og egentlig har lyst til at læse i den hele tiden, så tror jeg bare, at det sådan liv, jeg har haft på det sidste, har ikke været så meget plads til læsning. På trods af, at jeg har haft to fridage, så det har jeg formået at fylde dem med alt muligt andet gejl. Så det var det. Jeg kan sige, at det lykkedes mig at få en bedre fødselsdag i år end sidste år. Og så krydser jeg bare fingre for, at jeg kan lave en lige så god fødselsdagsvlog næste år.